Det som vi ser av bildene her, det veldig store kontraster I ditt liv, og I din livshistorie. Ja, det må man sige. Når du ser bildene fra Kabul, når Taliban ruller inn igjen, Ja. Hva føler du da, når du ser dette skje igjen? Ja, det sgu hårdt at svare på. Jeg synes, der mange følelser, der sådan dukker op. Altså, det sådan lidt... jeg bliver selvfølgelig trist og ked af det, den ene side, fordi jeg har jo været igennem det en gang. Jeg bliver også lidt sur, og ikke helt forstår, hvad der foregår. Fordi altså, jeg var jo med og følte, hvordan det hele foregik, og hvad de stod for, og hvilke værdier de har. Og det, at de så har fået lov til at gøre alt det igen, det gør lidt ondt, eller det gør meget ondt. Så jeg bliver sådan lidt mærkeligt. På hvilken måde kan du huske dem som en del av dagliglivet I din opvækst? Til at starte med, så boede vi I et sådan noget blokkompleks, der var tæt på min fars arbejde, bygget af russerne. Og det var sådan noget lidt, hvor alle dem, der arbejdede I militæret, egentlig boede. Præsidentens mor, familie boede der også på det tidspunkt. Og jeg kan huske, vi havde sådan noget security check-up, at hver gang der skete noget, og man kunne høre raketterne, så skulle man løbe ned I kælderen. Så havde vi et bunke, hvor vi bare sad, og så kunne man høre, at det sådan bare ramt over det hele. Og lyden af raketten, jeg selvfølgelig kan jeg huske det, altså, man kunne altid høre dem, når de kom. Havde sådan meget bestemt lyd. Hvad slags lyd da? Det lød sådan, som om der en, der fløjter, og så eksplosionen kunne man så høre. Så når man hører det, og selvfølgelig skulle man altså gemme sig, komme væk derfra. Så historier som denne har jeg rigtig mange af, og det er også for mig som barn at se nogen dø, se nærmeste dø, efterlader jo selvfølgelig også sine hvis man kan sige det. Det var jo et frygtregime som handlet om at gøre folk redde, egentlig. Ja. Tror du at du kommer til at kunne vende tilbage, nå som det tilbage? Altså nå som Taliban igjen med? Godt spørgsmål. Altså, da du så dokumentaren... Ja, det et klip fra en dokumentar som på... Anissa Bonnefond lavede den I Frankrig. Planen var egentlig, at jeg skulle vende tilbage, og vi havde sat hele planen. Altså, jeg havde 4 dage fri fra mit fodboldkalender, og vi sad med en fransk ambassadør, og så sad vi nogle security-folk, der sådan stod for securityen af alle de der NATO-generaler, der rejser til Afghanistan. Alt var planlagt. Men det endte med, at han sidste øjeblik skulle... Ja, altså, vi blev nødt til at aflyse det, fordi der var ikke noget forsikring, der vil forsikre rejsen. Nummer 2, ambassadøren sagde, at det kan vi simpelthen ikke tillade jer. Også fordi jeg har måske et større skive på min ryg, i og med, at jeg står for det, jeg står. Og hvis jeg kommer tilbage, og hvis de får altså vide, at jeg er der, ikke kun jeg, men sådan typer som mig er I Afghanistan, så tror jeg måske, at jeg er mere i fare, end hvis det er en anden en. Så den med det bliver aflyst. Men tænker du, Nadia, at du som en person, ikke nok da veldig kjent person, rejser til Afghanistan, tænker du, at du skulle kunne gøre en forskel? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg tror, altså det var grunden til, at jeg også rejste tilbage. Der var 2 grunde. Den ene var jo, at min mor fortalte mig, da vi skulle forlade landet, så var der så havde min far rigtig mange medaljer. Så havde hun gemt dem i en boks, og så havde hun givet det til sin tante, tror jeg. Og tanten blev så bange, da Taliban virkelig tog over, at hvis nu de opdager, at jeg har nogle militære ting, så bliver vi også, altså, så er vi rigtig meget i fare. Så de gravede det ned et sted. Så grunden til, at jeg gerne ville rejse tilbage til Afghanistan, var at finde min fars boks. Fordi, jeg ved det ikke, jeg synes bare, at det kunne have været fedt at sådan, måske få en afslutning på, altså... Han blev jo skudt af Taliban, da du var 10 år. Ja, præcis. Og nummer 2, så tror jeg, at jeg vil gerne tilbage for at vise de afghanske piger og kvinder, at der er sgu ikke noget galt i at spille fodbold eller altså gå i skole. Og hvis man giver dem chancen, så kan de også opnå store ting. Så skal det jo siges om dig, at du spiller en lagsport.
Ja. Og likevel så har du jo vist at en person kan gjøre en forskjell på et lag. Ja. Franske PSG er jo for eksempel et ganske godt eksempel. Ja. Ja, det er rigtigt. Altså, jeg tror ofte så undervurderer vi hjernen eller mindset. Jeg tror, det er sådan meget undervurderet. PSG var altså en drømmeklub at komme til, og det var sådan de mål, jeg havde ligesom sat mig for, at jeg skulle ende op der på et tidspunkt. Og da de kontaktede mig, så sagde de, at altså, vi har nogle af de største talenter spiller i fodbold, kvindefodbold lige nu, men vi har ikke nogensinde formået at vinde ligaen. Det havde været Lyon, der de sidste 14 år har vundet ligaen. Og så sagde de, jamen det er jo derfor, vi vil hente dig, fordi vi vil gerne have, at du skal være med til at ændre mindset og sådan noget. Men hvad er det, du gør? Bare være mig selv. Det er ret simpelt. Nej, jeg tror, jeg er sådan meget fokuseret, og jeg kræver perfektion, når jeg er sådan til træningsbanen. Jeg tror, jeg var med til at ændre træningsmentaliteten, fordi uden at sådan, træde nu på fødderne, så er det franske sådan lidt mere afslappet og laissez-faire. Vi ser det den. Men på det niveau, så kræver det lidt mere, at man skal være sulten, man skal ville det. Og det er det, på et tidspunkt når du et niveau, hvor talent er det samme, så er det faktisk viljen og passion, der ligesom bærer igennem, eller brænder igennem. Og det er så det, jeg kom med og ændrede mindsetet, og vi endte med også at vinde ligaen, og det var virkelig fedt. Det var en stor oplevelse, men for mig var det også, okay, jeg kom, jeg så, jeg sejrede, så nu bliver jeg nødt til. Men du har jo det, som man her i Sverige kalder en vinnerskalle. Ja, men du er jo en kompetitiv person. Ja, 100%. 100%. Hvor er du på dette spektret her? Oerhört dålig förlorare. Alltså, plågsamt dålig förlorare. Jag hade en gång en vän som var förbi, vi spelade sån där PlayStation på 00-talet. Och fotboll, FIFA. Obviously. Och han vann och jag var tvungen att be honom gå hem. Och det som hände efter det var när han kom tillbaka så att vi spelar bara på samma lag. För man har den funktionen också att man kan spela på samma lag mot datorn. Och då kunde han få stanna kvar. Men du er jo skadet. Ja. Så det er jo derfor du er her. Ja. Bra for oss, dårlig for deg. Ja, en smule. Ja, en kombination. Jeg blev skadet, hvad er det, 2 måneder siden. Blev opereret 7 uger siden i Katar. Så lige nu er jeg i Danmark for at lave rehab, og så færdiggør med studie. Mit sidste semester. Og forhåbentlig til januar, så kan jeg kalde mig selv læge. Fordi at det var, altså du er også lege, du er ikke bare proffspiller på internationalt niveau, du er også lege i januar. Ja. Ikke nu, sidste semester. Jeg bliver færdig i januar. Så. Ja, det er helt utroligt. Ja. Men som proffspiller, hva er målet ditt? Altså, du har jo et kne som da er skadet, og hva er da målet ditt i forhold til at komme tilbake? Altså mit mål er jo selvfølgelig at komme stærkere tilbage. Jeg har mit fys der hvor jeg bor ret tæt på og er i forløb, hvor jeg træner hver anden dag ben og så hver anden dag overkrop. Altså normalt tager det nok mellem 9 til 12 måneder. Ved mig tager det nok 6 til max 8 måneder. Så EM i sommer? Ja. I England, da skal du spille? Det vil jeg rigtig gerne. Det er i hvert fald det, jeg har sat mig for. Jeg er med til at kvalificere os. Skulle du som læge anbefale, rekommendere, at du spiller EM i sommer? Det er et godt spørgsmål. Det kommer an på, hvem man er og hvor hurtigt man heler. Og jeg kender min krop. Så ja, mig selv, yes. Andre, nej. De første årene du levde, så var det også med din far, før han ble tatt av dage av Taliban. Ja. Hva slags oppdragelse ga han dere 5 jentene? Jeg tror, vi måske er blevet opdraget lidt
som tomboys, alle sammen. Også fordi i Afghanistan, nogle steder generelt i verden, der vil man rigtig gerne have drengebørn, fordi det er ligesom det, man sådan kan prale af. Det er selvfølgelig ærgerligt, men det er sådan realiteten er. Og det er også sådan i forhold til, hvordan man arver, så er det også synd, der arver det hele. Og det er jo synd, der ligesom viderefører blodet, ikke? Generne. Så det er også derfor, jeg tror, de prøvede 5 gange, for de vil gerne have haft en søn på et tidspunkt. Men nej, vi blev opdraget til at være nogle seje piger. Jeg kan huske, at min far, når der er nogle andre, der skulle sådan stå og spille smart med deres sønner, så skulle I sådan konkurrere med dem, og hvem løber hurtigst derover. Så jeg føler, at vi altid er blevet opdraget til at være lidt sådan, kunne klare sig os selv, og lidt atypisk piger. Og det tror jeg så har hjulpet mig rigtig meget i mit liv. Blev du også opdraget til at være en sej pige? En tomboy? Tomboy. Ja, litt faktisk, ja. Min pappa også tror jeg hadde litt lyst på gutter. Så det var mye sånne der pokerkvelder og gå i sånn gutteklær og sånn. Ja. Mye sånn. Havde jeg også den periode på et tidspunkt. Men du, en siste ting. Jeg leste om den flukten som moren din måtte gjøre, altså flukten fra Afghanistan, som pågikk over lang tid via Italia, hjelp fra menneskesmuglere. Dere endte opp i Danmark. Ja. Hva var det første dere opplevde i Danmark? Det allerførste, jeg oplevede, var, at så vi, som du sagde, vi havnede i Danmark, og vi havde været bag en lastbil i rigtig mange timer. Jeg ved ikke, hvor langt det er fra Italien. Jeg tror sådan over 50 timer. Så jeg kan huske, først var jeg rigtig forvirret, for jeg troede altid, at vi havde været til England, London, har nogle familie der. Så først var jeg forvirret over, at jeg troede, London var større. Nummer 2, jeg kan huske, at jeg var rigtig, rigtig sulten. Virkelig, jeg har ikke fået noget at spise i mange timer. Så jeg kan huske, at det, der sådan har sat sit præg i mit liv og mit karakter, tror jeg, at den politimand, vi mødte i første dansker, eller første person, vi egentlig har mødt, som skulle interviewe min mor først i et par timer, og så efter det, så kunne han se, at vi var ret, han spurgte, om vi var sultne, og det er sådan ret internationalt sprog, hvor man siger, ja, det er jeg i den grad. Og han købte nogle bananer og nogle mælk og toast til os. Det synes jeg var sådan, noget af det største, nogen har gjort for mig. Og det er det første indtryk, jeg fik af, jeg ved ikke, kindness, altså kærlighed. Og for mig, så føler jeg, at det har været med til at forme den person, jeg er. Det er også en af grunden til, at jeg gerne vil være læge, for at kunne hjælpe og give til andre. Så der skal egentlig ikke meget til. Nogle gange er det også bare nok med et smil, hvis det er det, man har overskud til. Men jeg synes, det var bare medmenneskeligt. For mig synes jeg, det er ret nemt, og det burde være noget, vi alle sammen gør lidt mere af. Tusen takk for at du var her i dag, og tusen takk til dere for en herlig kveld på jobben.